Hej og velkommen til anden del af min YouTube-serie om Rollercoaster Tycoon. Jeg håber I kunne lide den første. Hvis ikke I har set den, så kan jeg gå tilbage og se den. Ikke at det er nødvendigt, men det kunne da være dejligt, fordi så får jeg nogle flere views. Og det kan jeg godt lide. Nå, men hvor nåede vi til? Jeg tænkte, at den her episode skulle bruges på primært at lave en rollercoaster, en rutsjebane, og så måske bygge lidt videre på noget madområde, nogle butikker her i det her område. Den her, den kører, så det er bare godt. Okay, men til at starte med i hvert fald bare en lille rutsjebane, ikke noget vildt og voldsomt. Jeg skal lige prøve at se, hvad der er af forskellige rutsjebaner. Giga Coaster, det lyder ikke som noget småt. Vi skal her. Junior Coaster, den tager vi til at starte med. Det er hyggeligt. Noget træk på. Jeg ved ikke lige. Jeg har ikke en plan for, hvordan det skal se ud, men det kan jo prøve at finde ud af. Men det er super godt. Så lidt op måske igen. Jeg ved ikke, om der er brug for træk her. Okay, jeg kan gå ned i jorden. Nej, så skal jeg til at... Nå, det råder jeg senere, det gider jeg altså ikke gøre nu. Jeg tror også, jeg laver den lidt højere. Jeg synes, at der er mulighed for, at den kan lave sådan en stejl dyk. Uden der kommer hul i jorden. Nej, nu gjorde det. Det går jo bare herregodt. Det er da ikke plads til. Okay, kør det for noobs. Så vi går bare sådan her. Og så prøver at gøre ved den. Jeg håber, at den kan klare det. Får vi se. Men det ser jo fint ud. Jeg fik en Facebook. Nej, hvor fint. Jeg har venner. Eller noget. Men det ser jo fint ud. Der kan vi godt sætte. Så den er lidt længere, så der kommer flere gange. Jeg ved faktisk ikke, så kan den måske ikke trække det. Kan vi lige prøve at se igen. Ser vi den 2 gange, det var fantastisk. Mens det gør det, så kan jeg lige prøve at forbedre det her. Nu er det lidt højere end det andet. Sådan der. Det bliver ikke bedre. Om det kører fint, så kan vi åbne den. Okay. Jeg tænkte på. Nu var det lidt hurtigt at lave den, end jeg havde regnet med. Så måske begynde at bygge noget dyre. Jeg har udvidelsespakkerne. Så begynder at bygge noget dyre indhegningsting her. Jeg skal være med. Vi tager bare på toppen. Vi tager en kamel. Og så den små wooden fence. Ordentligt stort. Og en hund og en han, så kan de gå og hygge sig.
sammen. Og det er de kameler. Flyt det lige så jeg kan sætte det. Nå, det kan jeg godt alligevel. Det står sgu da den forkerte vej. Ja. Meget bedre. Så kan man give dem noget legetøj. Giv dem en bold. Gavmildt. Meget gavmildt. Og så kan man sætte sådan en her udkigs ting. Kan vi bare åbne det samme. Og så skal vi huske, vi har sgu da ikke, eller jeg har helt glemt at sætte personale. Start. Eller hvad? Der er. Vi skal have en. Så lægge rundt og rydde op efter folk, der brækker sig. Og vi skal også have en mekaniker til at tjekke hvad der er forlystelserne. Og måske en security. Ikke. De der entertainer, den gider jeg sgu ikke. De kan. Anno keeper, men dem har vi allerede 2 af. Ja. Så det er fint. Det var næsten lige så hurtigt. Ej, men det er jo fantastisk, hvad vi når. Okay, så kan vi bygge ud på det her. Jeg tænkte, der skulle være noget mere mad. Større udvalg. Måske noget. Vi tager noget cotton candy. Hvad hedder det egentlig? Det kan jeg ikke huske. Nej, okay, den er væk. Nå, den giver vi op. Den sætter vi her. Og donuts er fantastisk. Så dem tager vi også lige nu af. Og så kan vi sætte nogle flere drikkevarer. Limonade. Det er den forkerte, jeg sidder og trykker på. Skal der det? Den har den samme farve, okay? Så. Og Space Shake. Den tager vi også til sig. Det gør den ikke. Men tager vi der. Så tænkte jeg, hvis senere kunne man lave flere toiletter ud til den her side. Det gider jeg bare ikke lige nu. Den er kørt. Okay, det gider jeg gerne. Nej, det er den forkerte. Det er den. Sådan der. Og toiletterne. Det kan også være, at vi skulle sætte noget. Ja, first aid. Og vi sætter noget af den her sådan hæve ting. Det er jo bare fint. Og så lige finde de der træer der. Og putte dem. Hvor skal vi putte dem? Der er ikke for mange. Ej, det er fint. Nå, vi vil lige prøve at se, hvad de folk tænker om den der. Nå, okay, det er sgu ikke meget. Ew. Hvad tænker du? Ja, okay. Det er fint nok. Jeg tænkte at prøve at sætte mig lidt ind i noget fyrværkeri senere, hvordan man gør det. Og så sætte noget show om natten. Men det bliver altså ikke lige nu. Kunne lige hurtigt putte sådan en thrill ride. Hvor den står. Det gider vi ikke. Ja, det gider vi gerne, bare ikke lige nu. Launch. Ja, det er fed. Spørgsmålet er bare, hvor vi skal sætte den hen.
Men den kan vi sætte det. Hvor højt kan den gå op? Okay, den skal være ekstra. Jo. Indgang og udgang. Så lige prøve den. Se om det virker. Okay, den kommer ikke så højt op. Og meget kort tur, var det ikke? Nu må kun derop til. Nu kan man lave om på højden. Det kan være. Var det bedre? Prøv at se. Nej, okay. Men det må så være afslutningen på denne dags episode. Jeg håber fortsat I kan lide det. Og hvis ikke, så skriv og sig hvad der er galt, for det skal jeg måske lave om på det. Men det, ja, hvis jeg gider. Ja, farvel.